YouTube. I dag laver jeg lidt parkour, men jeg skal også lave lidt. Jeg skal også lave en borg sammen med min ven Christian. Hej Christian. Hej. Hvorfor er der ingen billeder af Eon? Ja, det er fordi vi er i gang med at lave vores egen kanal. Vi hedder Ærende på kanalen. I kan godt subscribe, hvis I gerne vil. Og I kan også like den her video, hvis I synes den er god nok. I kan også kan vi virkelig det? Ja, vi kan, Christian. Seriøst, hvorfor skal man... Jeg får lyst til at skyde. Og det er lige mig selv, og så kommer game mode. Ja, super, ja. Og der kommer en kanin. Sådan. Så kan vi lave den borg, ikke også, Christian? Hvis det gider ellers at finde et billede af et Eon, så ja. Jeg skal give mig en wooden axe. Det der to. Jeg tror, det der står noget. Så skal vi lave lidt world i det, og vi skal lige smadre det der hus der. Undskyld, hvis jeg sidder og snakker med mig selv. Eon! Der er alle mulige andre ting, som jeg vist ikke må nævne på YouTube. Så er det hus væk. Fuck. Den her var sej at have, den der var. Sådan. Så er det hus væk. Så kan vi begynde at lave borgen herinde. Nå, okay. Lad os begynde. Så er lige en blok. Okay, lad os håbe, den er fint. Så laver jeg lige sådan et tårn her. Det har bare været fint nok, ellers bliver jeg rigtig sur. Så går jeg min vej og udlægger et eller andet. Seriøst, Christian? Hvorfor er der ingen ordentlige billeder af det? Jeg kan bare komme og rulle det. Set stone brick. Jo, fuck, det er fedt. Der er den skal. Der. Sådan. Så bliver den væk der, og så skal vi have en der. Hey, none of them. Okay, skal knap. Jeg kan finde alle mulige gode billeder i her. Må du så bruge dem? Jamen, de er alle sammen blevet ødelagt af tekst, eller et eller andet billede af en mand, eller et... Kan vi ikke hedde de danske æren, i stedet for bare æren? Eller den her. Det er for sent. Hvor dårligt. Vi skal høre de danske æren. Nej, vi skal hedde æren. Vi skal høre det danske æren. Nej, sikkert nogle uhyggelige billeder, der kommer her. De er mega uhyggelige. Der var en lige præcis, der var helt tekst. Og Christian Thiel var også med, men han lyder alt for dårligt til at være med. Seriøst? Det der, det er ikke æren. Det her, det er seriøst ikke æren. Send lige billedet, så vil jeg se det. Nej, du vil ej. Okay, så vil jeg ikke se det. Det vil du nemlig. Jeg tror det der, det er godt. Du ødelægger min humor. Det her, det er simpelthen perfekt, og jeg håber, det er stort nok, for hvis det ikke er det, så bliver jeg lidt, så får jeg et rage. Wow! Fuck. Ja, kun lidt, Mathias, kun lidt. Ikke så godt, det der. Kom nu, uploader, ding, ding, ding. Kan man ikke sætte letter her? Så Jeg skulle gemme mig bag den stol. Nej! Hvad er der, Christian? Det er for stort! Fuck, er du god, Christian. Det skal være 200 gange 250. 250 gange 250. Men så gør det den sådan lidt. Det der, det er sikkert fint. Det er sikkert fint. Fordi det er 300 gange 250. Hvis det ikke er fint, så bliver jeg lidt sur igen. Men så bliver sur. Så sur er det blod. Sur det mit lort, Christian? Nej, det er blod. Nå, mit blod. Jeg tror, det er lort. Jeg sur det lort. Om YouTube. Hvis I vil se det her næste gang, så læg en kommentar, at vi bygger videre på vores slot. Læg en kommentar, hvis I vil se mere. Hej! Jeg får et rage. Hej, hej! Hej!